Hej og velkommen til den her video. Den her video det bliver faktisk en anmeldelse på en palette, jeg har prøvet i dag, som jeg har på øjnene, som I kan se. Og det er en ny palette, der er kommet i julen fra Maybelline af, der hedder The 24 Karat Nudes. Jeg må sige, det er sådan lidt en blanding, jeg har med den her palette her, fordi jeg synes både, den er god på nogle områder, og så er den knap så god på andre. Men det tager vi sådan hen ad vejen, som vi snakker om i forskellige farver, og hvordan farverne ligger på øjnene, og alle de her ting her, man nu har brug for at vide, inden man køber det, så man ikke bliver skuffet. Det er super træls at bruge penge på noget, som man ikke føler, man sådan får noget ud af. Og så kommer jeg i tanke om, jeg har faktisk ikke noget læbestift på. Det er sådan lidt, ja, det er typisk. Så det gør vi lige hurtigt. Ikke lige. Sådan der. Det var lidt bedre. Sådan. Som sagt, så skal vi snakke om den her palette i dag, og den er med 12 øjenskygger. Sådan der. Den ser sådan her ud. Og så kommer den faktisk også med en lille børste. Jeg vil bare sige, væk med den. Jeg synes ikke, at den gør det vilde. Den har den her svampapplikator nede i den ende, og den brugte jeg dengang jeg var 13 år. Jeg er ikke 13 mere. Så den her, den ryger helt klart ud. Den her, det er sådan en blanding, men jeg synes, den er okay, sådan, hvis man virkelig sådan vil ligge en farve fokuseret et sted, men ellers synes jeg ikke, det sådan er noget videre spændende eller exceptionelt. Så den tror jeg bare, den ryger ud. Men så kommer vi til dem her. Selve farverne, som I kan se her i paletten, er super flotte. Nogle af dem er også super flotte, når de kommer på øjnene. Andre, de er knap så pigmenterede og knap så flotte, som de er nede i paletten. Men hvis vi lige går igennem dem, så er der selvfølgelig forskelligt, sådan et mix af både matte, og så er der også nogle, der er sådan en lille smule shiny, og så er der også nogle, der glimmer i. Og de matte, det er blandt andet den her sådan lidt creme nude farve her. Og så har vi en mørkebrun, og så har vi en sort deroppe. De er super fine. Især den her over, den bruger jeg bare sådan lige til at sætte min primer med. Den er jeg super glad for. Den her over, den er okay. Det er lidt som om, at den sådan blender meget ud til ingenting. Man skal bare passe på med ikke at blende den for meget, for det er som om, at farven forsvinder, så man skal bygge den op rigtig meget for ligesom at få den fulde effekt, synes jeg. Den sorte herovre, den synes jeg faktisk er okay. Igen, den skal også lige have lidt opbyggelse, men ellers synes jeg faktisk, den er rigtig fin. Så er der dem, der er sådan en lille smule shiny. Det er blandt andet som den her. Er sådan lidt en hvidlig, som man også kan bruge som highlighter. Den har jeg faktisk brugt som highlighter i dag i ansigtet. Blandt andet her under brynen, og så herinde i inderkornet. Jeg synes faktisk, det er super fint til det. Den er ikke sådan alt for junky, men den er en lille bitte smule glimmer. Lidt for meget glimmer, så det er sådan lige, man skal lige passe på med at påføre for meget, for det kan godt blive alt for meget som glimmer. Så er der den her op. Ja, super flot. Altså, den er virkelig flot. Den har jeg brugt som en highlighter i dag på min kindben, og jeg synes, den er virkelig flot. Sådan lige til at give lidt. Den er super naturlig at se på også, og det er ikke fordi, det er sådan en, der er sådan skrig i øjnene. Så er der den her nede. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige om den, fordi jo, den er super fin, når den er der, men det er bare som om, at den sådan forsvinder en lille smule, det synes, når man arbejder med den. Men igen, det handler om at bygge farven op og sådan noget, men så bare kan det noget ved, hvis man skal bruge en halv palet for den farve, man gerne vil have. Så er der den her bronze herovre, den er super flot. Det er virkelig en farve, som er god til at bruge, og i hvert fald også at bygge op. Så er der en guld hernede. Jeg ved godt, jeg springer lidt rundt i det. Det beklager jeg. Det er en guld hernede. Kan vi snakke om det? Det her er nok den flotteste af dem alle. Det er den mest pigmenterede, og så er der også bare den, som virkelig viser sig. Den er virkelig flot. Den har jeg brugt på øjenlåget i dag, som lige i center her, og den er flot. Den er rigtig flot. Så har jeg, det er sådan set faktisk stemme, hvor man kan sige, det sådan er sådan lidt, sådan lige shiny, fordi så begynder man at komme hen i, hvor det er lidt mere glimmer i. Der er en sort en herovre med masser af glimmer i, som man kan se, sådan virkelig er så meget. Den er faktisk sjovt nok mere pigmenteret end den matte. Jeg ved ikke helt, hvordan jeg lige skal tage det. Men den er rigtig flot. Der er så gengæld rigtig meget glimmer i, så det er ikke så vildt med. Jeg synes, det falder meget forlavt og sådan noget med den. Men igen, den er flot.
Så er der den her, som er sådan grøn. Det skulle forestille sig at være en army-grøn. Den har jeg brugt her i creasen og rundt her med inner corner og outer corner. Jeg synes, den bliver enormt grøngrå, når den sådan bliver lagt på, så man skal virkelig bygge farven op. Altså, det er ikke sådan, at du bare putter den på en gang, og så lige blender den ud af sådan fin. Den forsvinder meget hurtigt. Man kan se, så er det med, at den guld er meget dominerende. Så det synes jeg faktisk er lidt træls. Det er ærgerligt, fordi den farve er virkelig, virkelig flot. Og så er der sådan den lidt lilla her. Og super flot. Den må jeg dog indrømme, jeg har ikke arbejdet med, så jeg ved ikke lige helt, hvordan pigmenteringen er på den og sådan noget. Men nogle af de andre farver har jeg arbejdet med, og faktisk nogle er mere tilfreds med end andre. Men sådan overalt set lige i dag, der er jeg mest tilfreds med de her to, jeg har brugt som highlight ene og det andet sted, og så den guld herover. Super flot. Nu tror jeg, at vi var i gang med at swatche alle de her 12 farver, så de kan se, hvordan farverne er. Og jeg gør lige plads her på armen. Vi starter op fra den øverste række her, og jeg tager fra den her side af, fordi det er sådan set min venstre side. Og så tager vi det bare hele vejen derhen af. Fra de første 3 farver her. Så vi kan se, hvordan de er. Så skal lige have noget tørre mine fingre af, så jeg ikke blander farverne. De første 3 der. Så tager vi de næste 3. Der, den der og som I kan se, så er det den guld, der er helt klart dominerer. De andre, de er sådan meget gennemsigtige. Nu er den første række af dem, og det er jo, man kan sige, det er dem, der er meget sådan naturlige, og ikke sådan vanvittigt meget farverige, men de er altså virkelig, virkelig flotte. Så vi se dem der. Og der har vi anden række, som håber, at der er plads. Så må vi lige gøre noget andet. Der er meget som puder. Især ved dem, der sådan virkelig er, sådan kan godt se herude, der sidder allerede meget puder, det synes jeg er super træls. Den grønne der, altså det er jo intet. Jeg kører bare fingrene i en enkelt gang, jeg gider ikke at sidde og køre med fingre rundt, for det er sådan lidt, så er der ikke nogen mening med det. Jeg tror altså, vi tager her på siden, tager jeg lige de 3 sidste, for de har ikke rigtig plads nogen steder. Så har vi bare lige ned ad siden her, ikke? Sådan der. Og de 3 sidste. Og den sorte, den normale sort, den er heroppe. Og så er der så den flotte brune, kobberbrune, den er sindssygt flot. Og så er der faktisk en sort hernede med glimmer. Men som jeg sagde, så er den der faktisk mere pigmenteret end den der. Og det synes jeg faktisk er ærgerligt, fordi alle paletter burde have en sort pigmenteret øjenskygge, som bare virkelig, altså sådan virkelig er pigmenteret. Men det er som om, at den med glimmerne er mere pigmenteret end den der ikke er. Så ja, det ved jeg ikke rigtig, hvad jeg skal synes om det. Men det er alle de farver, der er her i, og jeg vil sige, at du er nybegynder, og du egentlig ikke har så meget erfaring, så synes jeg faktisk, at det er et okay bud at købe den her. Især på grund af den guld, og så nogle af de her lidt sådan highlight farver, de er super flotte. Men jeg vil sige, jeg kan finde bedre på markedet. Det må jeg indrømme. Jeg kan finde nogle paletter, der er lige så gode til samme pris, hvis ikke bedre. Så ja, det var faktisk den lille mini-anmeldelse, jeg havde af den her. Så ja, jeg vil da gerne vide, har du købt den, og hvad synes du om den? Synes du den er god? Synes du den er dårlig? Hvad er dine tanker og meninger omkring den her? Og så vil jeg gerne sige tusind tak, fordi du så med. Og hvis du kunne lide den her video, så må du meget gerne give den et like, og du må også rigtig gerne abonnere på min kanal, for at se fremtidige videoer, anmeldelser og makeup og alt muligt. Og så er det jo bare at sige, at vi ses i den næste video. Hej hej!